Uligheder. I dag vi skal kigge på nogle uligheder, og vi skal se, hvad det er for nogle størrelser, og hvordan vi skal løse den. Uligheder, måske har man hørt i dagligdagen. Vi kan se her nogle eksempler på uligheder, samfundsuligheder. I det store billede herovre oppe, så kan man se uligheden ved, at der står nogle piger eller unge kvinder med godt tøj på ved siden af en fattig mand, der sidder på trappen her. Så kan I se uligheden ved det, at rige folk og fattige folk, ligesom i de andre 3 billeder, I kan se en ulighed herover, ved at rigmanden fisker fattigmands kurv, mens fattigmanden står og vil fiske bare almindelig fisk. I den midterste billede her, så kan I se uligheden ved, at den røde er tungere end de andre 3. Og herover det siger sig selv. Fattig dreng mod rigmandsdreng, ikke også? Så der er nogle eksempler på uligheder fra dagligdagen. Men vi skal lige kigge på nogle læringsmål. Hvad er det, du skal lære igennem det her video? Du skal kun gøre forskel på en ligning og en ulighed. Du skal kende ulighedstegnene. Du skal kunne løse enkle uligheder. Det var det. Men hvad er en ulighed? Uligheden, børn, det er en form for ligning. Det vil sige, en ulighed er et matematisk udtryk, hvor der indgår en eller flere ubekendte og et ulighedstegn. For eksempel, x minus 3 er større end 5, og 2x plus 3 er mindre eller lige med 15. Nu har vi sagt, at uligheden ligner en ligning, men hvordan skal den forstås? For eksempel i det første, for hvilke x-værdier gælder dette matematisk udtryk? Det vil sige, vi kan se her, at x minus 3 skal være større end 5. Det vil så sige, at det tal, der skal stå i stedet for x, minus 3, skal resultatet være større end 5. Er det svært? Vi må lige kigge nærmere på det. Vi har snakket om ulighedstegn, men hvor mange er der? Det skal vi kigge på nu. Nu skal I se, der er 4 ulighedstegn i alt, og de her ulighedstegn, de er meget forbundet med tallinjen. Nu har vi set tallinjen, hvordan den ser ud. Vi har et nulpunkt på midten, så har vi de positive tal til højre, indtil plus uendelig, og de negative tal til venstre, indtil minus uendelig. Det vil sige, at tallet 4 her er større end tallet 1, og tallet 6 er meget større end tallet minus 4, fordi jo længere vi går mod højre, mod plus uendelig, jo større tallene bliver. Når det er sagt, så kigger vi nu
på, hvad for nogle ulighedstegn vi har. Vi har tegnet mindre. Læg mærke til, det er såkaldte krokodillemund, men jeg vil nu bede jer om at kigge på det som en pil. Det vil sige, dutten fra en pil, som peger mod venstre, når det er mindre, den peger, prøv at sige, i forhold til vores tællinje, peger mod venstre, det vil sige, det er mindre. Så har vi tegnet mindre eller lige med, den peger stadigvæk mod venstre, der hvor de mindste tal ligger, det vil sige mindre. Så har vi tallet større, læg mærke til, pilen nu peger mod højre, det vil sige mod det sted, hvor de store tal ligger mod plus uendelig. Og så har vi det sidste tegn, større eller lige med, som igen peger mod højre, men så har vi en halv af lighedstegn, det vil sige, det kan også være lige med noget, ikke? Ligesom herover vi har lighedstegnet med. Ja, vi kigger nærmere på det. Hvordan løser vi en ulighed? Det er det, vi skal lige gå ind i det nu. For eksempel, x minus 3 er større end 5. Hvad gør man ved en ligning, hvis det skulle have stået lige med derovre? Hvad vil vi så gøre? Vi rykker minus 3 på den anden side af tegnet til plus 3. Det vil sige, x bliver større end 5 plus 3. Så gør vi regnstykket færdigt, det vil sige 5 plus 3 lige med 8, det vil sige, x skal være større end 8. Hvordan skal det forstås? Alle tallene større end 8 gør dette udtryk sandt. Det vil sige, det passer. Vi skal lige kigge nu på ligheder og forskelle ved ligning og ulighed. Fordi nu har vi set, at ligning og ulighed er faktisk meget ens, sådan set, ikke? De ligner meget hinanden. Ved en ligning, hvad er det vi gør? Vi har en lighedstegn. Vi skal isolere x. Vi skal rykke tallene fra positiv til negativ, og fra divisionen til gange på den anden side, ikke også? Og der er kun én løsning, det vil sige, når vi kommer til x er lige med 3, eller 2, eller minus 1, eller hvad det nu der er, så er vi færdige. Men hvad så med en ulighed? Ved en ulighed har vi ulighedstegnene. Vi skal stadigvæk isolere x. Vi skal stadigvæk rykke tal fra positiv til negativ og division til gange, når vi rykker den på den anden side. Dog er der flere løsninger, det vil sige, at vi får et værdiinterval. Alle de tal, som vi har set før, som er større end 8, gælder for den der ulighed, ikke også? Det vil sige tallet 8,5, 9, 10, 11, 12 og så videre til plus uendeligt er gældende for den der. Og en anden ting, der er rigtig vigtigt ved uligheder, det er, at vi ændrer ulighedstegnet til det modsatte, når vi ganger eller dividerer med negativt tal. Det vil sige, hvis vi ganger eller dividerer med minus 2, så vil ulighedstegnet ændres fra, hvis det var større end noget, så bliver det mindre end noget, eller omvendt. Men vi kigger nok på et eksempel. Nu tager vi lige et eksempel her. 4 plus x er mindre eller lige med 6. Hvad gør vi? Vi rykker 4 på den anden side hos x. Det vil sige, at vi isolerer x. X står alene er mindre eller lige med 6 minus 4, fordi fra plus 4 rykker vi på den anden side til minus 4. Hvad giver det så? 6 minus 4 giver 2, det vil sige x
skal være mindre eller lige med 2. Kan I huske, jeg sagde om et værdiinterval, og det her værdiinterval, det vil sige x tilhører, den her arrow-tegn i matematik betyder tilhører, x-tallet tilhører intervallet minus uendeligt plus 2. Det vil sige, hvis vi tænker på tallinjen, alle de tal, der ligger til venstre, fordi det er mindre, ikke også, det peger mod venstre, alle de tal fra minus uendeligt til plus 2 gælder for den her ligning. Læg mærke til, at den her parentes er åbnet, det vil sige, vi kan ikke lukke minus uendeligt, fordi det er uendeligt, der siger sig selv. Til gengæld til højre for 2-tallet er det lukket, det vil sige, den lukket ved 2-tallet, fordi vi også har lighedstegnet herover, det vil sige, x må gerne være 2. Derfor tager vi 2 med i intervallet. Så kigger vi på et andet eksempel nu. Den er lidt mere besværlig, nu må vi lige kigge på det. 3 minus 2x skal være større end 7. Det vil sige, vi rykker plus 3 på den anden side til 7. Og vi siger, minus 2x skal være større end 7 minus 3. Fra plus til minus. 7 minus 3 er 4. Det vil sige, minus 2x skal være større end 4. Læg mærke til, minus 2 står i gangeposition for x. Det vil sige, at vi rykker minus 2 på den anden side i divisionen. Men fordi det er minus 2, og det er negativt tal, som skal divideres til 4, så ændrer vi ulighedstegnet, læg mærke til, fra større blev til mindre, fordi netop vi dividerer med minus 2. Og 4 divideret med minus 2 giver minus 2, det vil sige, at x skal være mindre end minus 2. Læg mærke til, fra større, som uligheden startede med, er blevet til mindre, fordi vi har divideret med minus 2. Hvad er så intervallet igen for x? Ulighedstegnet, pilen peger igen mod venstre, det vil sige alle de tal fra minus uendeligt på tallinjen, frem til minus 2 er med i intervallet. Dog, læg mærke til den her parentes. Den er ikke lukket længere, ligesom det har været før. Fordi her har vi haft lighedstegnet med, det vil sige mindre eller lige med 2. Her er det kun mindre med minus 2 end minus 2. Det vil sige, x må ikke være minus 2. Derfor tager vi ikke minus 2 med, således at parentesen er åbnet. Ja. Nu er det din tur. Så må vi håbe på, at du har forstået det.